Selve EcoV V2 batteriet kommer i sådan en æske her. Hvis vi åbner den op, så vil du med det samme kunne se selve batteriet. Batteriet her er på 1200 mA. Hvis vi løfter indlægget herop, så vil vi kunne finde en brugermanual samt en USB-oplader. Selve batteriet her kommer allerede lidt opladt, når du modtager det i æsken. Ved første opladning så lader det sidde i opladeren i mellem 8 og 10 timer. Ved efterfølgende opladninger så kan du nøjes med at lade det sidde i mellem 6 til 8 timer. For at oplade batteriet, så tag blot USB-kablet her og pres det lille stik ind i enden af batteriet. Den anden ende her kan du blot komme ind i din computer eller en vægadapter. Batteriet her er et såkaldt variabel volt batteri. Det betyder, at du har mulighed for at ændre på volten ved at bruge knapperne her for at skrue op eller for at skrue ned. Batteriet understøtter fra 3 volt og helt op til 6 volt. For at ændre på volten, så tryk blot på plus eller minus knappen for at henholdsvis skrue op eller skrue ned. Som du kan se, så sker skiftet i 0,1 intervaller. Når du har fundet den ønskede volt, så slip blot knappen og vent til skærmen slukker. Batteriet her kommer med en indbygget funktion, der gør, at du kan låse det. For at låse batteriet, så klik blot 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Knappen begynder at blinke for at indikere, at batteriet nu er låst. For at låse batteriet op igen, så gentag blot processen og klik 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Knappen blinker igen for at indikere, at batteriet nu er låst op. Batteriet kommer også med en anden indbygget funktion, en såkaldt cut-off. Den gør til, at hvis du holder fingeren på knappen i 10 sekunder eller længere, begynder knappen at blinke, og batteriet slår fra og bliver låst. Når det sker, så slip blot fingeren på knappen, og for at aktivere det igen, så skal du klikke på knappen her hurtigt 3 gange efter hinanden. Så kan du dampe videre.